velkommen til Ice Spice, der kommer til Fortnite og får sit helt eget sted på Tabsatorøen. Ikke nok med det, har vi fået to nye mythics. Ice Spice Grappler, som giver en is på fødderne, efter man har skudt. Og Ice Spice Scar, som giver pepper-effekt, efter man har skadet andre spillere. Er du ny, håber du lyst til at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i Item Shop, så husk at bruge min kode Golden Gate. Støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til dig, bror den. Den 29. er det Black Friday, og jeg udgiver den her helt nye brandvarme Golden Gate merch-kollektion. Ikke nok med det, så vil der også være en lille og en stor Black Friday box, der indeholder en hel masse sindssygt fedt merch, hvor man kan spare rigtig meget. Hop ind og tjek alt sammen ud på Black Friday den 29. november på golden.dk. Og nu skal jeg sådan ned og tjekke Ice Spice ud, og som I kan se, så ligger det et nye sted heroppe. Jeg kan ved med, at der er sindssygt mange, der skal op til. Og ja. Jeg tror aldrig, jeg har set så mange her lande hen ved Ice Spice før. Det ser jo sindssygt ud. Altså, hvis jeg kommer til at overleve det her, så er det jo nærmest et mirakel, fordi det ser jo helt vanvittigt ud der. Altså, der er mange, der sker ned. Det bliver meget spændende at se, hvor kort tid eller lang tid er lige. Ej, jeg får en dårlig landing. Det er altså virkelig skidt der. Den har ingen steder. Vi har en chest derovre. Det er i hvert fald ikke mig. Og kan vi gemme os hernede? Men det kan vi godt. Jeg tror lige, vi gemmer os lidt. Det bliver vi nødt til at gøre. Fordi der er mega meget kaos lige ovenover. Der er en, der svømmer derude nu. Der er en pinanke her. Please. Ui, sindssygt. Jeg vil bare tage en P90 og poppe nogle minis, så dør jeg bare med det samme. Så jeg tror, jeg bliver nødt til at lande et andet sted, og så tager jeg hen til. Okay, så nu prøver jeg altså lige at lande ved huset herovre, og så tager jeg en Ice Spice bagefter, fordi der er altså sindssygt mange lande derude. Så jeg tænker, den eneste har en idé. Lad os se, hvad vi kan. Jeg får loot, og håber, at det er en nogle minis og lidt mere shield, så jeg er godt tilfreds. Og hvad får vi i testen her? Der var et big shield. Venter med at poppe, fordi må ikke, vi kan finde nogle minis også. Der er dynamit, der er heller ikke set før. Så det kan også være, at det er nyt. Og lad os komme ud her så hen til det næste hus. Der er jo en shotgun. Og den her tactical, som machine gun, tror jeg også tager med. Og det var det hus. Så det er bare hen til næste igen. Kom så, please. Nej, pistoler. Nate. Og der er endnu flere pistoler herinde. Der kommer også en, kan jeg se. Der i hvert fald fodtrin. Skal der fightes nu? Frem for 101. Og du skal da ikke flytte, makker. Det er da en dum idé. Og huset her, det er... Nej, ikke så meget spændende. Lad os se, hvad du har loot. Der er i hvert fald mini der. Og to stykker. Det var lige det, jeg skulle bruge. Så kan vi lige få... Ja, full shield. Vi har poppet det her big shield her. Og så lad os bare tage dynamit med. Jeg tror, jeg kunne se rigtig fedt ud på øen derude. Lad os se sidste test, inden vi tager derud. Wow, en blå pump. Det er noget bedre i forhold til den krog, vi havde. Okay, så ramme griften dernede. Det kunne jeg godt. Prøv til Ice Spice herude, så vi kan finde ud af, hvor de går rundt hen, dem der er landet herude. Jeg synes, at der er noget fight der om bagved, så det bliver meget spændende, når vi får kastet noget dynamit i hvert fald. Du kan også se, der sidder hernede. Du kan få tre klingers. Dem er jeg sikker på, at du vil sætte pris på. Og så kan der komme tre dynamit derover. Der er stadig sindssygt mange fodtrin. Er det, der tager en båd nu og tager væk? Og jeg tror lidt, det er hende, der har de der Ice Spice ting der. Au. Og en, der har ramt mig. Lad os prøve at tage helikopteren her, og se om vi lige kan finde ud af, hvem der egentlig har Ice Spice's ting. Jeg tror ikke, nogen af dem her. Jeg lød nemlig som en, der jeg tog grappleren, så bare jeg tog en båd og bare flygtede. Der er en, der svømmer der i vandet. Lad os prøve at hoppe ud. Så sindssygt godt. Men du har ikke Ice Spice's ting. Det var i hvert fald ikke dig, der havde dem. Jeg er stadig skudt efter. Der er en, der er bare aggressiv. Det kunne være meget fedt, hvis jeg lige kunne finde noget mere shield, end jeg tager ud igen. Derovre kan I se Ice Spice. Hvis vi lige kunne få mini til den her test her, så vil vi tage helikopteren hen til hende bagefter. Der har big shield. Jeg ser ud til, at de fighter nogen, fordi hun har sådan et udopstegn over hovedet. Lad os få fundet vores helikopter igen. Og vi kører bare blot nu lige nu. Så ind i helikopteren. Så lad os komme derover til. Er der så fodtrin her, eller er de taget videre? Det er et meget godt spørgsmål. Lad os prøve at lande. Hvad så, hvis vi kaster dem her stinkbombs? Og lige for at se, om der er nogen tanks, vi får. Det ser desværre ikke sådan ud. Så det kan godt være, at de allerede er taget videre. Jeg kan slet ikke se noget herinde eller høre noget. Nope. Altså, allerede taget væk igen. Hvor er de så taget hen? Er de måske taget tilbage til Ice Spice? Eller er de taget ind mod pladsen? En, der løber ind ved pladsen i hvert fald. Og så tager en helikopter nu. Ej, det er Ice Spice, tror jeg. Sidder der på vingen. Lad os lige få fightlighter hernede. Åh, gud. Nice. Vil du fight mig nu? Vil du gerne? Ramt. Hvad så? Falder du ned? Og hug dig ned en til gang. Ej, du er blevet derovre på taget. Nu skal du da bare langt væk. Og der er flere, der skyder nu. Kommer med stingbomben. Det er rigtig godt. Nej. Ramt hårdt. Altså en intens fight, det her. Hvad så? Nej, jeg fik dig til at danse lige bagefter. Der er en her allerede. Han får 47. Hårdt. Ja,
fik dig, ven. Det er dig, der har tingene. Øv, det var sindssygt fedt, hvis jeg havde. Jeg flere godt nu. Der er keycard her, men der er så ikke nogen personer. Lad os få taget det. Hvor er keyen, den er dernede til. Lad os få noget at få. Jeg åbner det. Kortet. Og så lad os komme ind og se, hvad er loot, der er herinde. Det kunne være ret fedt, hvis der lige var inde. Der er ekstra de der icebice der. Men det er desværre ikke. Der er en skar, vi kan tage. Og Pixel får lige er poppet. Stormen kommer også nu. Nu har jeg lidt at tage. Flærekorn med. Nu skal være meget godt, så lad os prøve at tage den. Eller medkæde. Vi skal bare ud igen. Og så skal vi bare op herfra. Eller i hvert fald prøve at finde den hurtigste vej ud med den. Jeg tror ikke, det er der. Nope. En, der går af med den. Lad os prøve, kan jeg hukke ud her? Ja, det kan jeg ikke engang. Okay, hvordan kommer jeg lige ud fra det sted her? Det er et helt godt spørgsmål. Der er bare de her mur her overalt. Jeg er med opad. Men der kunne jeg godt. Og så ind i helikopteren herovre. Og så må vi få fundet Ice Spice og Ice Spice Grabdaren senere. Vi har taget en, der har fået hende ud. Og jeg tror lige, vi lander her. Først blev åbnet op til pladsen nu. Så kan vi gå ud og få brugt de her campfire her. Vi kan få fuld liv igen. Og bananer. Den kan vi også lige gå. Og sådan der når vi fuld liv. Der har virkelig også bare været jeg fejlet her. Vi kan bare matche herovre. Ekstra minis. Så har vi også herovre. Der er faktisk en lille pom. Det var meget godt, vi lige tjekkede. Lad os tage helikopteren igen og bare få fundet Ice Spice. Lækker der guld derinde, hvad er det? Det er Porter Fortress. Så hvis jeg tager den og kaster, så kan I se her. Lad os se et kæmpe der. Ja, Fort. Det ser ret vildt ud. Og du løber ind hernede. Det er jo godt lige en, der har en PC med rundt, men jeg tror ikke, det er den, vi leder efter. Men det er en fejl. Frem for 70. Det er det ren kast her. Altså, hernede nu. Perfekt, der. Sindssygt. Men du har desværre ikke det der nye med, jeg fik. Altså, jeg kan den fra jagt, du havde, der gik med rundt. Der er kun 6 andre tilbage. Vi har altså 3 kettles. Vi får snuppet big shieldet. Nice. Så er vi fuld liv. Lad os prøve at skulle sådan en her. Jeg flere kun op ved dogbound. Så op i luften med den. Se om vi får scannet nogen. Yep. Der er en derovre. Så op på taget. Og den forkerte. Yay. Yeah. For 84. Cracket. TV'et. Ikke du slidt. Hvad skal du derop nå? Tager du væk igen, eller hvad? Jeg kom nu. Du er så slidt. 35. Og nu tager du helikopteren. Jeg kan selvfølgelig ikke gøre noget andet end at håbe på dig. Et af mine skud rammer dig. Men det gør de desværre ikke. Så nu får du lov til at slippe væk, og du har bare et liv tilbage. Jeg er så surt. Lad os stoppe riffen og så bare komme ind mod næste zone. Der var en sætter døde. Okay, vi skal virkelig bare rundt og se, om vi kan finde dem, der fighter, fordi vi skal altså have fat i lige med FX, det bliver vi nødt til. Der er skud den her vej her. Der er sådan nogle, der fighter der. Og det er Ice Spice Grappler, tror jeg. Ja, den vil jeg så gerne prøve fingrene i. Der er skud her. Spray spray. Nu. Og du har bare alt muligt sindssygt loot. Den der tager vi. Tager vi Ice Spice Grappleren. Det er sindssygt nok. Og vi har desværre ikke plads til minigunnen. Hvis vi bruger den her, så får vi Ice Spice fødder. Ja, du skal ikke have minigunnen. Om for 148. Ja, det kommer altså ikke til at gøre. Jeg vil ikke indve en. Slet ikke, når de har fået den her Ice Spice Grappler. Så ja, det var altså opdateringen. Skal vi ikke holde øje med Black Friday. Og med alt det sagt, vil jeg også bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.